Hej Katrine, Hej Johannes. og hvor er det dejligt at se dig. Ja, i lige måde. Og her i dag, lidt over 12, den 11. april, der har vi den her samtale, og for de astrologiinteresserede, som vælger at slå den her samtale op i deres astrologiprogram, der vil man kunne se, at transit Pluto laver en hjernedød hård konjunktion med ACDC-aksen. Og det vil altså sige, at der er altså mulighed for, at den her samtale virkelig kommer til at kunne gå i dybden med nogle ret spændende ting. Og det er nogle spændende ting, vi har på tapetet i dag. Det er også et meget ambitiøst tapet, vi har forsøgt at sætte op i vores lille treværelseslejlighed her. Vi vil gerne, Katrine, vi har snakket om, at det, som rører os i øjeblikket, det er der mange ting, der gør, men nogle af de ting, der rører os i øjeblikket, det er den indre vej, det er indvielser, det er forståelse af Gud, sjæl, ånd og personlighed. Ja. Ja. Og, og hvor starter man så? I virkeligheden, jeg vil rigtig gerne have dig på banen, fordi jeg er meget ny i de ting, jeg i virkeligheden lige nævnte. Og du er mit indtryk mindre ny, end jeg er. Så jeg har vildt meget lyst til at forstå, hvad der er inde i din hjerne omkring de her ting. Så hvis du skulle vælge, hvor vi kunne starte i det her, hvor vil du så starte? Øhm, Måske noget med den indre vej og indvielser. Klart. Har du lyst til at forklare, hvad du tænker omkring ja, den indre vej af indvielser? Ja, og så kunne vi måske derfra, så kommer vi nok til at bevæge os over i det her med sjæl og ånd og personlighed, tror jeg. Yes. Øhm, Men altså, ja, det er jo ligesom et spørgsmål om, at vi er i den her tredimensionelle materielle virkelighed, og for nogen vil måske sige firedimensionelle selv med fysikken som baggrund, ikke? Og at verden i virkeligheden er i mange dimensioner, mange flere end kun det tredimensionelle. Og at vi i virkeligheden så kommer ned på nogle meget subtile planer, hvoraf noget af det, efter min mening og erfaring og studier og så videre, og følelse, det hele i et, øhm, hvad hedder det, godt kan betegnes med noget fysisk, altså sådan en reference til noget fysisk, og så kommer vi også ind til et sted, hvor at det glider helt ud af noget, som ikke kan beskrives med der, hvor vi er i vores menneskehedens erfaringshorisont i forhold til, hvad for nogle instrumenter og undersøgelsesformer og sådan noget, vi har haft. Altså nu tænker jeg på fysik og det her også nanofelt, og det hvor vi faktisk prøver at bygge materiel virkelighed på et meget, meget på det nanoskopiske plan. Men hvis vi går endnu dybere, eller hvad man kan kalde det, ud af det, så plejer jeg at sige, at der er sådan et Möbiusbånd imellem de her forskellige virkeligheder, hvor at den indre rejse egentlig handler om at besøge nogle af de her virkeligheder, nogle af de her virkelighedsniveauer. Så det er også derfor nogle gange, når jeg så går ind og henter øh, tanker, erfaringer, viden omkring det, så kigger jeg på en anden måde, fordi så er mit syn ikke længere fokuseret som normalt i den fysiske verden, fordi så er man ligesom på vej indad for at hente materiale, men som jeg ser det, så er de her verdener til rådighed, de er reelle, de eksisterer, og vi kan møde dem ved at gøre os selv mere sensitive over for dem, kan man sige. Og når det så er sagt, så er det er en del af den indre vej, og det handler også om os selv, vores egen struktur, vores egen fysiske krop og livskrop, energikrop og afriske krop, og hvor langt vi nu er i stand til at række ud, er at arbejde på det, at udvikle, at være i evolution, for at sige det. Nogen vil synes, det er provokerende at sige det, men det tænker jeg faktisk, at hele vores menneskestruktur er i en evolutionær proces.
Øhm, så, så det handler egentlig rigtig meget om at vende opmærksomheden ind på de der planer, som vi så ser som indadrettet, ikke? Og der ligger jo bare en hel verden, en hel udforskningsområde, et helt arbejde med en selv, som som udover at være evolution, også har potentialer, som jeg ser det, i forhold til, at vi kan, ja, for at sige det lidt banalt, skabe en bedre verden. Og så lige for at putte en parentes om det, så er jeg meget enig med dig i det, du sagde sidst, at det er ikke nogen sikkerhed, at det bliver et positivt udfald. Heller ikke, at det bliver et negativt udfald, at vi bevæger os videre ad den her vej, at vi udvider vores selvforståelse, som jeg også kalder det. Men det er en mulighed at aktivere os meget mere ud fra hjertechakra. At når man går ind på den indre vej, man også øger sine empatiske evner, fordi det kræver udvidet sansning. Og når man har udvidet sansning, så har man også udvidet adgang til andre. Man kan sige det sådan. Så når man møder andre og deres følelser, så kan man mærke det meget, meget stærkt og nuanceret. Og det er sværere at skade andre, hvis at man går rundt og får den effekt, som man selv skal leve med. At man simpelthen kan mærke deres smerte. Gav Wow. det mening? Jeg synes, det giver rigtig god mening. Man kan sige, det er jo også relativt abstrakt, det du siger. Og det er jo nok svært at undgå, at det er relativt abstrakt. Så det jeg hørte dig sige, det er, at i virkeligheden er den indre vej en, ja, en vej med stort V, forstået på den måde, det er en proces. Det er en proces, som er et narniaskab, om man vil. Altså, hvor man går fra en verden og ind i nogle andre verdener, og den proces stopper ligesom aldrig. Og det man så finder ud af, det er på sådan et metakosmos plan, så hænger de her verdener ligesom også sammen. Og det forstår man jo flere verdener, man ligesom træder ind i, og jo mere kan man ligesom mestre de her forskellige skaber, whatever. Men ja, hvor man ender og hvor man starter, kan nok være svært at finde ud af. Ja, og måske ved man ikke engang rigtigt, at man er. Mit første spørgsmål til dig, det er i virkeligheden, hvornår starter vejen? Eller sådan, og hvordan ved man, den er startet? Og er det noget, man kan forsere? Er det noget, man kan vælge? Eller er vi nu ude i at snakke om, hvad den første indvielse er? Og er den første indvielse at betræde vejen? Så gå ind i det første skab, eller hvad tænker du om det? Ja, altså for det første, så kan jeg ikke huske sådan helt konkret indvielsesvejene fra den esoteriske lære, og samtidig så har jeg selv arbejdet ind omkring de der ting med andre personer, man kan kalde okkulte, men på den gode måde. Okkult betyder jo bare, at man, hvad kan man sige, det er en slags skjult lære eller sådan noget, fordi den ikke rigtig er ude i det åbne, men ikke som noget, hvad kan man sige, som noget skadeligt eller noget. Men ja, det er jo, altså uanset hvad, altså jeg tænker det der begreb med indvielser, det bruger jeg bare for at illustrere, at der er forskellige lag, og at det er en hel vej at gå, og at ja, når først det ene har åbnet sig, og man, altså på en indvielsesvej skal man jo så justere sig selv til den åbning, man har fået. Og sådan ligesom skabe balance i sig selv igen i den åbning, og så gå vejen også i den normale fysiske, materielle verden. Og apropos det der med, at det bliver abstrakt, ja, det bliver jo abstrakt, fordi vi går ud over det fysisk håndgribelige, derfor bliver det abstrakt. Derfor skal man kunne, altså man skal kunne udvikle et vokabularium og en måde at tænke på,
som også på en vis videnskabelig måde, det betyder, at vi deler nogle vokabularier, så vi gensidigt kan forstå, hvad der tales om, når vi går ind på den her del af virkeligheden. Men når det så er sagt, så er det jo noget reelt. Altså, det gør det rigtig svært at tale om og præcisere og gøre det til noget seriøst, lige så seriøst som den fysisk materielle videnskab, men det er lige så muligt og lige så vigtigt efter min mening. Og jeg har også erfaret, at mange hopper jo af, fordi det bliver abstrakt. Men som jeg ser det, så tænker jeg, at den her vandbærens tidsalder blandt andet handler om, at vi godt tør hoppe ind i det felt og udvikle på vokabularierne. Det her ord bliver ekstra vigtige, selvom vi sidst snakkede meget om at smutte ud af ordene. Og Så jeg har faktisk et ord til dig, som jeg har lært, som jeg har den her bog foran mig, og ja, jeg gerne vil dele med dig, som var nyt for mig. ja. Det hedder, kender du det ord, der hedder epinoia? Nej, det gør jeg ikke, og det er da fantastisk, at du præsenterer mig for et ord, jeg ikke kender. Altså Jeg bliver helt tosset med paranoia. det. Okay, de tidlige kirkefædre talte om en erkendelsesform, de kaldte for epinoia, som betød erkendelse gennem intuition og direkte åbenbaring, og ikke igennem logikkens og den dogmatiske læres lineære didaktiske dianoia. Mm. Øh, Ja, ja, så en ja, det, erkendelsesform, epinoia, hvor man erkender gennem intuition og direkte åbenbaring. Det synes jeg er ja. meget smukt. Ja, det er meget smukt. Og min egen erfaring breder sig igen, men det der med indvielser, det er, hvor er du i din proces? Det vil faktisk også, det der gør det svært med de her delte vokabularier, ligesom at nu laver vi en åndsvidenskab, ikke? Altså som vi kan dele, det er, at når det handler om processer, der er ongoing, og kan komme mere og mere dybt og mere og mere stort ud, hvis man kan kalde det det, så skifter hver gang man ligesom, lad os sige, hver gang man tager en indvielse, så er der jo mange centrale termer og forståelser, som skifter. De skifter deres betydning, eller den bliver lige ændret en lille smule, eller nogle andre ord får en stærkere energiladning i forhold til ens væren og omgang med andre og omgang med verden. Så skift, det er jo ligesom, når man tager, altså hvis man siger videnskabeligt paradigmeskifte, eller hvad siger man, hvis det enkelte menneske tager sådan et kvantespring i sin bevidsthed, men så er ens ståsted i verden simpelthen bare meget, meget grundlæggende forandret. Og det kan jo ske flere gange i en livstid. Det har det ikke gjort så meget indtil nu, men nu påstår jeg bare noget her, ikke? Men altså tiden er speedet op, selvom det lyder mærkeligt. Og det vil være mere normalt, mere almindeligt, at flere mennesker tager flere kvantespring i deres bevidsthed. Og det er så der, det kan være udfordrende, hvis man skal forestille sig, ligesom positivismen, som vi snakkede om sidste gang, dens generaliserende form, hvor vi vil gerne finde det, der kan generaliseres. Jamen, det kan det kun til en vis grænse, og for et vist publikum måske. Ikke? Altså, så vi kommer altså på den måde delvis til at leve i forskellige verdener, men det gør vi jo allerede i øvrigt. Altså, øhm, så ja, det er jo altså udfordrende at bevæge sig ind på de her mere uhåndgribelige ting, ikke? Jeg tænker, Øhm, at det der er med indvielser igen, jeg er først sådan rigtig begyndt at lære om det, i hvert fald direkte her, for relativt nylig. Og derfor de ting, jeg siger, skal ikke, ja, det kan sagtens være de forkerte, men jeg tænker i hvert fald, at når man først er blevet indviet, så er det meget svært at lave en regression i virkeligheden. Altså det er meget svært at unsee ting. Altså, eller sådan, når du først ligesom har erkendt det på et indvielsesniveau, så kan du ikke gå tilbage til den måde, som du så verden på før. Den første indvielse, som inden for esoterisk astrologi, så vidt jeg har forstået, den handler rigtig meget om den her planet Eris, som er den her
gudinde, som ligesom står for den dybeste form for autenticitet. Så en typisk krise omkring den første indvielse, det er det der med, at man skal til at skære gamle venner fra, eller man bliver nødt til at sige sit job op, eller man bliver nødt til at have nogle meget alvorlige samtaler med ens familie. Simpelthen fordi, at der er et så voldsomt præsent behov for at være autentisk, at man kan ikke gå med på ens gamle persona mere. Og det skaber jo en masse frustration, både for ens omgivelser, men i allerhøjeste grad også for ens selv. Altså, det er rigtig, rigtig svært. Ja, hvad tænker du om det i virkeligheden? At den første indvielse i virkeligheden meget høj grad handler om autenticitet, og om det der med at kigge på de elementer, som konstituerer ens subjektivitet. Jamen altså, jeg har ikke nogen sådan direkte reference i forhold til numre og indvielser, altså hvad det angår, fordi, men altså jeg tænker i og med, at man, ja, det du kalder det første indvielse, så ligesom at når man så går videre i sin udvikling, så ændrer ens autentiske udtryk sig naturligvis også, ikke? Klart. Og og det har jo også været meget normalt, når man beskæftiger sig med åndsvidenskab og spirituel udvikling og alt det her, at det hedder jo netop personlig udvikling og sådan noget, ude i mainstream, at man ser det meget individualiseret, og den individualiseringsproces er også meget vigtig, ligesom også Rudolf Steiner har været rigtig meget inde på. Det er jeg meget enig i, men vi er altid i et socialt samspil med andre, altid, når vi er inkarneret. Uanset om vi altid sidder derhjemme alene eller ej. Vi er altid i et samspil med andre mennesker. Andre har været med til at danne de regler, vi lever under osv. Og vores eget autentiske udtryk er jo, altså det kan jo være en stor opgave nogle gange at være autentisk, især hvis, lad os nu sige, at man har taget 3 indvielser, bare for at sætte et vilkårligt tal på. Og størstedelen af menneskeheden har faktisk ikke rigtig begyndt på nogle indvielser endnu. Så kan det jo være meget udfordrende at være autentisk, fordi at der ikke er nogen spejling, som er relevant, og ikke nogen reelle møder, hvor der er synkronicitet og resonans mellem den indvidede og omgivelserne, ikke? Så hele den der sociale komponent er der jo i virkeligheden også i det. Og det tager til, kan man sige, fordi indvielse også handler rigtig meget om at, hvad kan man sige, stå centreret, stå i hjertet, igen for at sige det på en lidt mere banal måde, have en høj grad af etik, i sidste ende være åben over for at guddommelig vilje arbejder igennem en. Måske er vi over i Kristusindvielse eller sådan noget, hvad det angår. Og når du, som du siger, når du først har åbnet dig for de her ting, så er der ikke nogen lukning igen. Så det vil sige, lad os nu sige, at du har højere guddommelig vilje løbende igennem dig. Du har en stærk retfærdighedssans, som det også medfører. Og du har en fuld hjerteåbning. Så er du faktisk forpligtet til at udleve det. Hvis du ikke gør det, så kan du mærke det meget. Hallo? Det siger bare, så er man ret godt kørende. Altså, det er et ret godt sted. Ja, men det er man jo ikke nødvendigvis, hvis ikke verden er gearet til det. Altså, og hvis ikke det er, altså, man kan sige, alle strukturerne, hvis hele samfundsstrukturen ikke er bygget op omkring den måde at eksistere på, og den forpligtelse indeni, så kan det godt jo give nogle udfordringer, ikke? Altså, fordi hvis omgangsformerne faktisk ikke er båret, og det er de jo ikke bredt set, altså alt efter hvad for et perspektiv vi ser det fra, altså, så er de jo ikke båret af, at alle mennesker kører højere vilje igennem sig, og at deres dagligdag og arbejdsliv og familieliv og alting er indrettet efter det. Klart. Så det jeg hører dig sige, det er,
at man kan ligesom støde hovedet mod en mur, en pragmatisk mur. Altså der kan ske en, Ja, altså nogle kiksede sociale samspil, ikke? jo, og Altså man kan jo bare sige, at hvis man kigger på en Instagram, nu er det fordi, jeg er ved at lancere mig selv og en virksomhed i øjeblikket, ikke? Så kommer jeg tilbage til at måtte fokusere noget mere på, hvordan sociale medier rent teknisk fungerer. Ikke bare sådan, at man lige har været der og hvad hedder det, og har været i dialog og bla bla, hvad man nu gør. Men altså sådan rent teknisk, så bliver de udsagn, der sendes rundt, kortere og kortere, hurtigere og hurtigere, og mere overfladiske, mere og mere selviscenesættende, ikke? Og der synes jeg jo bare det, altså jeg siger jo ikke, at der slet ikke er noget med dybde, der trænger igennem, fordi det er der jo faktisk. Øh, men det er da noget af en opgave, ikke? Når at det, man arbejder med, er noget, der skal gå langsomt i dybden, skal have tid, skal have indre fokus, og ikke nødvendigvis skal have et output i, at så tjener jeg flere penge i næste måned, eller så kan jeg købe en stor bil, eller få drømmemanden, eller kvinden, eller hvad det er. Altså, som jo er meget sådan nogle ting af spirituel viden, eller hvad man kan sige, bliver brugt til på markedspladsen i dag, ikke? klart. Øhm, Men er det, for at være lidt mere personlig, føler du dig selv, hvad skal man sige, fanget i, altså det der med, nu nævnte du selv Instagram, altså det der med at skulle være sådan, måske se Instagram som et professionelt værktøj, hvor man bliver nødt til at rekommendere til mediet og på en eller anden måde komme til udtryk med det, man gerne vil sige. Men samtidig er det måske også i virkeligheden svært ikke at give køb på sin autenticitet i det. Eller sådan, eller hvad tænker du om det? ja, jamen det er det, fordi hvis de budskaber, det handler om, ikke er det der hurtige resultater, lidt smartass, og hvad hedder det, jeg er så interesseret og kan gøre så meget opmærksom på mig selv, altså hvis budskabet egentlig er det modsatte, og samtidig så lever du i en kæmpe stor billedflade. Det er også nogle ting, jeg kan se på analytisk, fordi jeg også har haft moderne kultur og kulturformidling, hvor vi rent faktisk kiggede på kulturudtryk på den måde der. Hvad hedder det? At der er en strøm af billeder hele tiden i alle mulige retninger, og folk kæmper rigtig meget for at gøre opmærksom på sig selv, og det bliver mere og mere overfladisk måderne, som man gør det på, og med mere og mere sådan noget, hvad hedder det, forskellige programmer, der kan gøre det hele lidt mere glitteragtigt og sådan noget. Og samtidig så kører vi faktisk på nogle kæmpe tech-giganters udvikling af bestemte algoritmer. Nu har jeg i det hele taget bare læst meget, og sådan er det. Jeg er jo nok også en nørd på den måde, så sådan noget som, altså hvis man kigger behavioristisk på det, så får algoritmerne faktisk også til at have en bestemt adfærd i vores hverdag. Hvor jeg for eksempel er lige blevet spurgt om, kan vi ikke alle sammen altså kan vi ikke følge hinanden og like hinandens ting, bare for at så kommer vi videre i algoritmerne. Og altså, det kan da godt være, at man så er nødt til det, og man kan se det som vennetjenester, men samtidig er der jo noget inde i mig, der strider rigtig meget imod, ikke? Det Fordi at, hvor er det ægte like til henne? er, Og hvorfor kan man ikke sidde og tale langsomt ja, men det er vildt svært, og hvis jeg bare lige må dele min egen erfaring i det, altså fordi, ja, igen, med det her meget begrænsede viden, jeg har om den her konceptualiserede indvielsesvej, så man sige, så var jeg inde i, før der talte jeg om den her første indvielse, der grundlæggende handlede om autenticitet og kunne skære fra og kigge sig selv dybt i øjnene og tage nogle valg baseret på etik og en høj grad af integritet. Men så var der ting, som du sagde, hvor jeg tænkte, wow, nu har altså for det første, du gik bare, der var meget anden indvielse i de ting, du sagde. Og der var også mange af de ting, hvor jeg kom til at tænke på, er det sådan lidt typisk anden krise, af anden indvielse kriser. Altså det skal lige siges, du laver lige frameworket, som jeg har forstået det, der er 5 store indvielser.
Og langt de fleste mennesker, så vidt jeg forstår, de når ikke engang til første indvielse. Jesus, når han dør, indgår i den 5. indvielse. Så det er altså, vi er ret højt oppe. Altså, det er sådan, man er heldig, hvis man når igennem den anden indvielse, så vidt jeg forstår, i løbet af et helt liv. Den anden indvielse, den er så styret af den her planet, der hedder Makemake, som i sit semi-lavfrekvente udtryk handler om at stå alene. Så man kan sige, første indvielse, autenticitet, konsekvensen af integriteten, autenticiteten, det er jo, at man så lige pludselig befinder sig i en situation, hvor man er komplet alene. Og hvordan forholder man sig til det? Går man i regression? Føler sig som et offer? Bliver man aggressiv? Hvad gør man? Who knows? Løsningen, ifølge denne her vej, på anden indvielse, det er at erkende, at følelsen af ensomhed var en illusion, og man altid er forbundet til skaberen. Altså, at det ligesom er ikke ude i samfundet, eller ens venner, man skal finde og opløse ensomheden, men det er ved at forstå, at alt er et, og at man ligesom er en del af Guds plan. Og i den forståelse, i den indvielse, jamen så opløses ensomheden, og man træder så ind og transcenderer anden indvielse. Og vejen mellem, så vidt jeg forstår, nu er det meget, meget, meget højt niveau. Ja. Men jeg tror, at vejen mellem anden indvielse og tredje indvielse, det handler bare om at bare gøre Guds plan, så at sige. Altså virkelig bare kristisk kærlighed ud i verden-agtigt. Og hvad vil jeg sige med det? Det jeg vil sige, det var, at jeg tænker, jeg ved, at jeg ikke har bestået anden indvielse endnu. Jeg ved ikke, hvor jeg er på vejen, men jeg ved i hvert fald, jeg føler mig i hvert fald ikke fuldstændig connected til Guds kærlighed, og ved, at jeg er på rette vej. Eller sådan. Der er i hvert fald... så min tanke er bare, at om hensyn til for at få Gud lidt ind i Instagram, det er, jeg tænker om måske, at måden man kan gøre det der på, som du siger, det er, at i virkeligheden bare være vildt autentisk, og hvis man ved, at ens budskab er Guds kærlighed, om man vil, så skal de der likes nok komme på en eller anden måde. Altså, så behøver man faktisk ikke at vende like. Jeg ved det ikke, er det for naivt? Eller hvad tænker du om det, jeg siger? Ja, det er for naivt. Det er nok okay. Ja, fordi at der er benhård algoritmestyring, men nu skal det jo heller ikke, altså jeg brugte bare mig selv som et eksempel, Ja. ikke? Så jeg synes, det er også bare nogle iagttagelser sådan meget bredt, altså også i forhold til, at det hele skal heller ikke handle om sociale medier, vel, men Facebook og Instagram, de kører meget sådan hårde algoritmer, og jo, det bliver lukket rigtig meget ned omkring den enkelte person får en kortere og kortere rækkevidde, fordi at du så skal betale dig fra at få en bredere rækkevidde. Og altså, det er sikkert også et fint redskab. Der er der mange, der bruger det og får noget ud af det, ikke? Som har en virksomhed og skal reklamere for sig selv og sådan noget der. Men det er bare lidt sådan, det er, og det var mere bare et eksempel på, at det kan være svært for mange at forholde sig, og også uhåndgribeligt at forholde sig til samfundsstrukturer, og hvordan de faktisk også er med til at styre vores færden og vores adfærd, ikke? Jo, klart. Men og så det var bare et eksempel på det, for det kan lige så godt være dig selv i din vennekreds, eller dig selv i et eller andet netværk, du er i, eller på arbejdspladsen, lad os bare sige det, hvis du lige pludselig går ind i en sådan meget voldsom trang til at være utrolig autentisk, så er der en masse nye spørgsmål, der dukker op, ikke? Altså også i forhold til, hvordan omgås man med andre, hvordan kan jeg være tro mod virksomhedens produkt, som jeg er med til at, hvad det nu er for en funktion man har, men der er jo en eller anden overordnet målsætning med virksomheden, som man, så længe man er der, skal være lojal overfor, og hvordan kan jeg være tro imod min stilling, og det den kræver, og hvad nu hvis stillingen kræver, at jeg går på kompromis hele tiden med min egen autenticitet, og det
den problematik bliver jo større, jo længere du kommer i indvielserne. Øhm, fordi at der bliver de, hvad kan man sige, højere i gåseøjne. Man skal også nogle gange passe på med at snakke alt for meget om højt og lavt, og værdisætte det på den måde der. Men jo stærkere guddommelig vilje bliver i dig, jo sværere vil det også være at gå på kompromis, hvis det omverdenen kræver af en, det simpelthen ikke stemmer overens rent etisk, og ja, mest af alt etisk, ikke? Og måske nogle gange kærlighedsmæssigt er decideret modarbejdende. Så vil det være svært at lave kompromis. Det er det. Så det kan jo påvirke, det behøver ikke bare være på Instagram, det kan også bare være på den arbejdsplads, du er, eller det, du bliver bedt om at udføre eller gøre, for Klart. eksempel, ikke? Ja, og træder man Nu, så... nu sidder vi her og relaterer indvielser til sådan helt normalt Ja, liv ude i samfundet, og det er jo også super spændende i virkeligheden, ikke? jo. Jo, fordi man kan sige, der er jo en af de rigtig store, der er jo ekstremt mange skygger i vores samfund. Og der er ekstremt mange skygger inden for det spirituelle. Og en Ja, af de store skygger inden for det spirituelle, det er jo det der med, at man ikke vil ofre noget. Altså man vil bare, der er bare det der, the theory of abundance, ikke? Altså, ja, ja, og, og jeg tænker, at den, den har jeg altid, den har jeg altid haft en skygge imod. Altså den der med, at alt bare er abundant. Altså, ja, det ved jeg ikke, hvorfor jeg har det, men altid, jeg har altid aldrig gået med på den. Altså, jeg har altid nej, haft, og det kan være, at jeg lige skal kigge ind på det, hvorfor jeg ikke accepterer abundant tingene. Men pointen, jeg tænker bare, at en af de her indvielsesmekanismer eller præmisser på den indre vej, det er, at der også er en form for ofring, man må acceptere. Eller hvad? Eller ser jeg det her forkert? Eller hvad tænker du, ordet ofring, hvor essentiel integreret del af den indre vej er det, at skulle ofre ting, sige farvel til ting? Eller kan man bare fylde på? nej, altså, jeg synes, nej, altså, det kan man jo ikke, fordi igen, på et vist plan, altså der er jo mange af de ting, der er i den spirituelle verden ude i mainstream. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det bedre, men det, der er sådan meget florerer rundt, det er meget kommercielt og sådan noget. Der er jo sandheder i det, de er bare som regel løsrevet fra deres dybere ophav. Og man tager det ikke, man går ikke lige så seriøst til værks, og det er rigtigt, at man, hvad kan man sige, man dedikerer sig ikke på den måde til vejen. Man vil faktisk bare bruge det som værktøj til at få. Det er faktisk rigtig meget sådan, vi bruger spiritualiteten. Og det er jo, altså, det er jo både godt og skidt. Altså, der er også noget godt ved, at der bliver integreret lidt mere spiritualitet i vores samfund, sådan lidt mere bredt. Men det er klart, at når man, altså som jeg for eksempel, virkelig sådan dedikeret har gået vejen, og ikke fordi nogen har bedt mig om det, men fordi det er bare, min inkarnation er bare sådan. Øhm, så er det klart, at så kan man godt se, så kan man godt ærge sig over al den forfladelse, og fordi det bliver, mange kan godt komme til at glemme lige præcis, at det kræver dedikation. Det er jo, øh, hvis du gerne vil opnå noget i det hele taget også, så skal du også nogle gange dedikere dig og vælge dit fokus, og det kan så betyde, at noget andet falder fra, ikke? Jeg kan ikke så godt lide det der ord ofring, men jeg kommer også til at tænke på lam og baby og alt muligt, der ligger på et alter og bliver ofret og sådan noget der. Og heller ikke fordi, at når at man skaber en forandring, og lad os sige, at man tager en næste indvielse, altså der ligger jo i det, det er jo ikke dig selv, der gør det. Det sker jo i dig, for dig, i dig. Øhm, og jo stærkere du kommer ind i det, jo stærkere bliver den dedikation helt naturligt. Altså der er ikke nogen streng far, der har stået og sagt, så nu skal du dedikere dig, nu skal du ofre dig, nu skal du lade være med at se de venner, der hele tiden bringer dig i en forkert retning, eller nu skal du forlade den arbejdsplads, så du kan være mere tro på en bedre arbejdsplads, eller noget lignende. Det er noget, der kommer indefra jo. Det er en indre påbud. Ligeså vel som det der med den udvidede empati, bare gør, at
og det betyder jo ikke, at man bliver perfekt, men det betyder, at når man skader andre, så lider man under det. Altså reelt, så lider man, og det kan jo blive ret utåligt, ikke? Fordi hvis jeg så tager dig på ordet, fordi en ting er, at udvidet empati skaber øh, en modstand mod lidelse igennem ens egne handlinger og andres handlinger. Men det jeg tænker vel også, at det gør sig gældende ved ikke-handling. Og hvad mener jeg så med det? Og nu kommer en af mine andre skygger frem, men det er også et spørgsmål omkring, jeg tænker, hvis man har 1 milliard kroner for eksempel, ikke, så kan du gøre rigtig meget godt for en masse mennesker. Så hvis man har 1 milliard og ikke vælger at hjælpe en masse mennesker, så tænker jeg jo som udgangspunkt, at det er meget uempatisk. Og jeg tænker, det er derfor, at nu taler vi om mainstream igen, altså mainstream spiritualitet. Jeg tænker, apropos den der abundant-teori, apropos sådan en Hollywoodificering af spiritualitet, men jeg tænker, at der, altså jeg føler mig nogle gange lidt som den lille dreng i Kejserens nye klæder. Altså jeg føler, der er et iboende paradoks i meget rige mennesker, som siger, at de er hamrende spirituelle. For eksempel ham der Christian Stadil, Ja, ja, ja. som er han er ikke engang milliardær, han er mange milliardærer, ikke? Altså, og så samtidig går han ekstremt meget op i, hvor spirituel han er. Men jeg tænker bare sådan, hvis man, som du selv siger, hvis man er meget spirituel, så har man en udvidet form for empati, og så vil det føles helt naturligt at hjælpe andre. Ja, vil jeg også sige. Så jeg tænker, at altså, det lyder meget rabiat, det jeg siger nu, men nu siger det så alligevel, men jeg tænker, at der er et eksistentialistisk modsætningsforhold mellem spiritualitet og stor rigdom. Ja, det mener jeg, der har været. Altså, det mener jeg helt klart. Og det er jo også, altså, der er jo rigtig meget lige i øjeblikket også i den spirituelle verden, eller hvad man kan sige det, hvor det er jo ikke, hvad er den spirituelle verden og sådan noget, men altså dem, der integrerer det i deres tilbud til andre mennesker og sådan noget, både det der med abundance, og det gælder jo, altså, hvor det så også glider over i det med, at vi kan selvfølgelig tjene lige så mange penge, vi vil, og det skal vi også have lov til. Der er også et paradoks der i forhold til, at hele det der med, at den spirituelle er pilgrimmen, og den fattige, og den ydmyge, og sådan noget. Altså, der er jo selvfølgelig et paradoks i, at det kan være svært at opretholde en almindelig levestandard, hvis man hele tiden skal tage den rolle, ikke? Og så det der med abundance, og du kan tjene lige så mange penge, du vil, og det er super spirituelt, at du også kan købe et sommerhus, eller hvad det er, altså ud over dit hus, og alt det andet. Men det er jo så et lag af penge, kan man sige, fordi det du snakker om, det er jo folk, der har virkelig, virkelig mange penge. Der glider du ind i, jeg har jo lavet mange faktisk magtanalyser under coronatiden også, og det har jeg også akademiske redskaber til at gøre. Øhm, og magteliten og så videre, og ideologier, der springer ud fra magteliten og sendes ud gennem medierne meget målrettet, og sådan, du kan hurtigt ende inde i det felt, når du har mange, mange milliarder kroner eller dollars, eller hvad du har. Det kan du bare hurtigt, fordi det er sådan, jordens magtfelter, i hvert fald i den vestlige verden, som nok er, jeg må nok moderere mig selv og sige, at jeg ikke kender jo ikke hele verden, men jeg kan forstå nogle af magtmekanismerne, som er globale, men meget vesterlandske også. At så er man inde i det spil. Det kan vi se rigtig meget også med vores politikere i dag. De er fuldstændig underlagt det globale spil på grund af globalisering og så videre, og vores demokrati bliver mere og mere undermineret i den form, det egentlig har havde oprindeligt, da det startede ud der efter 2. verdenskrig og stille og roligt op gennem 60'erne og så videre. Nogle af de idealer, vi har haft også for vores kultur og sådan noget, bliver rigtig presset i øjeblikket. Og man kan ikke... Altså før det der vandbærens tidsalder skifte sker meget, meget mere omfattende på samfundsplan også, så tror jeg bare, at man bliver
man bliver trukket ind i det der magtfelt, og der ligger, det er ikke nødvendigvis højeste vilje, vel, der styrer der. Det er jo altså magtbalance, penge og nogle grove, hvad kan man sige, værktøjer, fordi magt vil have mere magt, og magt kan jo korrumpere. Det er jo en banal sandhed, vi alle sammen kender, og det er jo også korrekt. Og der har du jo, der taler du implicit om et paradoks her, ikke? Fordi man kan sige, de ting, som den kapitalistiske verden bilder os ind, at vi skal værdsætte højt, ikke? Magt, penge, sex, flashiness og sådan noget. Alle de ting gør det jo i virkeligheden sværere at gå den indre vej. Fordi hvad gør det nemmere at gå den indre vej? Det gør det nemmere at gå den indre vej, at have et autentisk forhold til andre mennesker omkring dig. Fordi så kan de spejle dig, de kan give dig kærlighed og empati og visdom. Og hvad er det i virkeligheden penge og magt gør? Det er, at folk bliver mærkelige over for dig. Altså, eller sådan, så nogen forelsker sig i dig, fordi at du har en fed bil, eller du har meget magt, eller de vil gerne måske være venner med dig, fordi du har en masse penge. Så det vil sige, alle de ting, som vi får at vide, at vi skal gå efter, det gør i virkeligheden din egen indre vej meget, meget besværligt, fordi du bliver nødt til at få en masse barrikader og filtre op, som faktisk nærmest på sin der umuliggør den indre vej. Ja, det er rigtigt, og det er jo også derfor, nogle af os ønsker et samfund, der i højere grad er baseret på, at man, lad os sige, autenticitet stå alene. Du kom til anden indvielse, så har du ikke sagt tredje, fjerde, femte med Jesus, og min Gud, hvorfor har du forladt mig, og op i Helligånden, og så videre. Men hvad hedder det? Men at vi ønsker, altså jeg har været i nogle grupper, hvor vi for eksempel har snakket om Rudolf Steiners tredeling af samfundet. Det er bare nogle tanker omkring, hvordan man, imens man har udvidet sig selv spirituelt, kan sammen interagere, du ved, have en økonomi, have et lovsystem, have et forsknings- og kunstsystem, og at alt det der på en eller anden måde kan spille sammen, imens man ikke er nødt til at tabe den, hvad skal vi kalde det, altså den etiske sans, at skulle gå den indre vej, at realisere mere og mere. Jeg kaldte det i nogle bøger, jeg skrev for en del år siden, gudskraft, altså realisere mere og mere gudskraft i samfundet, i vores interaktioner, i vores samskabelse, altså. Og så også samtidig mere suverænitet, men koblet til det guddommelige. Nu bliver jeg lidt vild her, tror jeg, men i det enkelte menneske, så når vi samskaber ud fra et helt andet ståsted. Så vi ikke er nødt til at gå så meget på kompromis. Og hvis vi først er over i sådan en anderledes tankegang og en anderledes realisering af både den indre vej og arbejde på at koble det til den ydre vej, og så lægger et eller andet udvekslingsmiddel ind i billedet, så ved vi ikke, om det skal være penge, som vi kender dem nu, men et eller andet, som er funktionelt. Fordi altså, det har også været et kæmpestort tema under hele coronaperioden, at der har været diskuteret så meget omkring pengesystemet også. Og hvad vil tjene os bedst? Altså, der er alle de her åbninger til nye spørgsmål, fordi vi er på kanten til en ny tidsalder, og nogle af os har sanset, at vi er i en åbning mod en ny tidsalder, og der kommer til at ske så mange skift, også med pengesystemet, ikke? Så vi ikke er tvunget til at gå så meget på kompromis, fordi vi også gerne vil have, du ved, til det daglige brød. Klart, fordi man kan sige, det er som om vi har indrettet et samfund, som er rigtig godt til at facilitere en stagnation på et meget personligt eller psykologisk plan. Og man kan sige, hver gang man så når op på et sjælsmæssigt plan, så skal man virkelig kæmpe for at få lov at blive der. Det er meget svært, fordi der hele tiden vil være kræfter, strukturelle kræfter, der vil have dig ned på det her mere egodrevne, psykologiske, personlighedsmæssige niveau, ikke? Men forestil dig en verden, altså hvis vi skal gå lidt utopisk til værks, forestil dig en verden, som var helt omvendt, som strukturelt
gav dig incitamenter og impetus og hjalp dig til at bevare din omgang på det sjælsmæssige, og som var sådan, så lidt skæv, ikke skæv nødvendigvis, men som var sådan, hvorfor går du nu ned på det personlighedsmæssige plan, ikke? Men sådan hele tiden bare sådan faciliterede det her sjælsniveau via forskellige incitamentstrukturer. Det ville jo være for sindssygt, jo. Ja, det ville være for sindssygt, og jeg kan virkelig godt faktisk sagtens forestille mig det, og jeg føler faktisk, at jeg, altså nu bliver jeg lidt grænseoverskridende igen her, men altså, jeg føler faktisk, at jeg kommer med noget viden i min inkarnation fra andre steder, at jeg føler, at jeg er helt 100% overbevist om, at sådan kommer det til at blive. Altså det kommer til at ske, altså det er noget, der kommer til at etablere sig på den her jordklode blandt mennesker over mange år. Og jeg mener ikke bare den der utopi med, at alle er lykkelige og abundance everywhere og love and light, og så skal vi ikke tænke så meget mere over det, fordi hvor sjovt er det også i øvrigt, ikke? Altså, men altså sætte nogle flere kreative livskræfter i spil, som danser sammen med det guddommelige, hvis man kan sige det sådan, i meget mere åbne former, som udlever guddommelig vilje og har et meget højt niveau af etik og den her udvidede empati, og så sætte hele det i spil i en eller anden en samfundsform, eller mange små samfundsformer, ikke? Kommer sådan helt eksperimental stadie, kommer der. jeg kan ikke lade være med at sige, at bare sidde og fyre af, at det kommer der. Det er så godt. Altså, jeg har nærmest som om, at det er den vildeste cliffhanger, du er i gang i nu. For jeg tænker faktisk, at vi skal næste gang, vi taler sammen, der skal det faktisk præcis handle om det i virkeligheden. Altså, den vision omkring, hvad er det for et samfund, vi kan alle sammen tro på og arbejde os hen imod. Altså, hvad er det, der er muligt, fordi vi beslutter os, at det er muligt, ikke? Jo. Og det synes jeg kunne være enormt sjovt. Man kan sige, nu har vi kigget ind i Pandoras æske her, og tænker i virkeligheden, at vi, fordi også nu er vi faktisk også ligesom sidst meget fint, klokken er ved at være 1, og vi er ved at bevæge os måske til at skulle lige runde af for i dag. Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge dig, inden vi runder af, om du bare sådan helt kort kunne sige, hvad den 3., og den 4. og den 5. indvielse var. Bare sådan Jamen helt altså, kort. helt sikkert, ja. Altså, det kan jeg faktisk ikke, fordi at jeg ved, altså fordi vi er virkelig højt oppe i niveau nu, ikke? Man kan sige, ja, som jeg sagde før, da Jesus dør, eller nej, da Jesus genopstår, der når han op på 5. Og det vil så sige, Jesus, det meste af sit liv, der er han så på 4. Og det vil så sige, det er jo i sig selv ret uopnåeligt. Så jeg vil sige, 3. og så er det et niveau under Jesus, ikke? Så jeg tror, at på 3. niveau, der er der en komplet integration imellem ydre og indre, og der er man sin vilje og sit hjerte, altså komplet. Jeg kunne forestille mig, men nu freestyler jeg bare uden at vide noget som helst. Så jeg tænker, at den totale forenelse mellem visdom og kærlighed til tid og evighed, det kunne jeg forestille mig var sådan en 3. indvielse. Så lad os tage hinanden i hænderne og gå efter 2. indvielse i den her inkarnation. eller I don't know. Jeg tror i hvert fald bare, at man skal være heldig og være meget ydmyg. Og så har jeg også lyst til at sige, normalt når vi taler om tidligere liv, så i buddhismen, der taler man jo om, at man har ekstremt mange tidligere liv. Og buddhismen er heller ikke bleg for at sige, at vi har haft mange tidligere liv i mange paralleluniverser og mange andre planeter. Og jeg tror, man skal gøre sig klog af, at virkelig have en ydmyghed, og ikke at tænke på sådan, om jeg har levet 10 gange før, eller jeg har kommer til at leve 10 gange mere, eller sådan noget. Men i virkeligheden bare sige, wow, jeg kommer til at leve måske 10.000 gange. Altså det er sådan, fordi på en eller anden måde, så sætter det også et forventningspres ned på, hvad du overhovedet kan nå i et liv.
at arbejde med dig selv. Altså det der med at skulle have fuldstændig integration imellem hoved og hjerte og krop, bare i det her liv, det er måske noget, som vi kan gå efter i løbet af 20 liv, eller 30 liv, eller endnu mere. Altså, eller, så noget med at sætte barnet en lille smule ned, tænker jeg kunne egentlig være meget fint for folk. Ja, altså jeg selv tror faktisk, eller som jeg ser det, så er tiden faktisk speedet op, og der sker nogle helt nye ting på planeten, som gør, at det behøver ikke at være så langsomt i gåseøjne, at skulle igennem de der indvielser, fordi hele materien faktisk er hævet i vibration. Ja, og renhed, faktisk renhed, hvis man kan tillade sig at bruge sådan et ord. Men når det så er sagt, så synes jeg, at det allervigtigste, det er, at man er der, hvor man bare er. Altså det allervigtigste, det er, at man heller ikke, hvis man skal snakke om de her ting, og det kan være vigtigt og nødvendigt en gang imellem, at man dropper værdisættelsen. Altså vi lever jo også i et hierarki, og vi har endda meget jantelov her i Danmark, men alt det der med, at for eksempel hvis du er universitetsuddannet, så er du bedre, end hvis du er håndværker eller et eller andet. Og også inden for den spirituelle verden, altså være meget mere nøgtern og neutral omkring, hvor man er, og hvor andre er. Og så lad være med at dømme. Altså også fordi, at der er en vigtig funktion i det hele. Det skal man jo heller ikke glemme. Der er jo en vigtig funktion også i... også det der med, om man er meget højvibrerende, eller om man er meget fysisk mest, og sådan nogle ting. Prøv at tænke på jordkloden, og dens mangfoldighed, og alle de mange forskellige slags mennesker, der bor her. Hvis man tænker, at de alle sammen på en eller anden måde har en funktion på jorden, på alle mulige mærkelige måder. Eller hvis man tænker, at guddommen materialiserer sig for at opleve alt hvad der overhovedet kan opleves, for eksempel. Så Præcis. har folk har jo en vigtighed, altså på alle mulige planer. Det kan jeg godt lide, det du siger. Og for Jesus siger jo for eksempel det der med, at man, når man går hen til templet, så gør det om natten, hvor ingen kan se dig. Altså, som også bare et godt eksempel på, at man behøver ikke at vise det til alle mulige mennesker og gøre enormt meget opmærksom på, hvor man er henne i sin egen udvikling. Altså, man kan godt være lidt mere ydmyg i virkeligheden. Altså, få ydmygheden tilbage, både på sig selv og på andres vegne, uden at selvfølgelig gå i jantelov, det er slet ikke det, men altså, øh, ja, sej Katrine. Tak. Ja, selv tak. Det var spændende.